højlærede publikum. Rigtig, rigtig hjertelig velkommen her til Cirkus Forestilling i absolut top verdensklasse. Er I klar til at se noget cirkus? Ja! Yeah. Så er det en stor og jeres fornøjelse at starte en forestilling her med Cirkus Forestilling. Prøv et andet system. Jeg smider den over på den anden side, og så giver jeg slip for den. Det kommer her. Jeg tror, det er nød. Jeg tager en anden del. Jeg har masser af. Ha ha ha!